Og nu til reklamer. Er du i tvivl efter, du skal efter den her eksamen? Så køb bogen, hvad kan jeg blive i 2012? Over 1000 sider, hvor du har en chance for, at du kan finde dit drømmejob. Kun 150 kroner. Køb den i din nærmeste bog i butik. Radioavis! God aften, Varberg. I dag besøgte omkring 7000 personer middelaldermarkedet på Varberg Fæstning. Med middelaldermarkedet var der både troubadourspil, ridderkamp og meget mere. Hallands Kulturhistorisk Museum har anordnet middelalderdagene på Varberg Fæstning i mere end 10 år. I sommeren 2012 håber de på de bedste dage i årtiet. Og nu til sporten. Svensk fodboldkamp endte i voldsår. Ja, men der sker der ikke, at og nu til vejret. Det bliver solskin. Tak skal du have. Og det var alt. Radio, yeah.